Vårfluelarven og fisken. Grønne sammen 2023. Der var engang en vårflue, som lavede sine æg i en å. Blub, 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 blub. Lidt efter lidt klækkede de. Til sidst var der kun et æg tilbage, som er vores vårflue. Den lavede sit hus med en seng, et køleskab, en ovn og en sofa. Men så kom der et kraftigt stormvejr og skyllede den væk. Den blev skyllet ud i søen, hvor den gemte sig bag nogle havplanter. Så kom der en venlig fisk. Hey, du der, kom herop. Okay. Så snakkede de lidt sammen. Jeg er blevet skyllet væk fra mit hjem. Jeg kan godt svømme derhjem igen. Og så kravlede vårfluen larven op på ryggen af fisken, og så svømmede de hjem til vårfluen. Og så hjælpes de ad med at bygge. Er det her, du bor? Ja. Så hjælpes de ad med at bygge dens hjem. Og de havde de samme materialer, som der var, da den blev skyllet væk. Tak for hjælpen. Det var så lidt. Slut. Billeder. Tilde. Flyttet og animeret. Magne og Laura. Skole. Hallig skole. Klasse 4. B. Velkommen til Vårfluelarven og fiskene. 2023. Og poolen er klar til affyring. Der er måske en... Okay. Jeg skal vist bygge et hus, før jeg dør. 5 år senere. Jamen, der nåede at åbne min port, så ja. Slut. Og den præsenterende af filmen står lige nedenunder. Stemme. Er du i live? Nej, han skal have luft. Jeg må hjælpe ham. Er du i live? Ja. Tak fordi du reddede mig. Det var så lidt. Skal vi være venner? Okay. Skal vi svømme en tur? Ja. Slut! Lavet af Neo og Kai. Velkommen til historien om Vårfluelarven. Grønne sammen 2023. Ej, jeg er bare så trist. Altså, der er så meget skrald overalt. Ej, en and. Hej. Vil du have hjælp? Nej, jeg vil ikke have noget hjælp. Du stjæler. Jeg tager lige noget skrald af. Du stjæler mit hus. Nej. Kom med. Nej, stop. Du bortfører mig. Kom nu. Du dræber mig. Du prøver at dræbe mig. Nej. Ej, oh my god. Ej, hvor flot. Der er overhovedet noget skrald. Oh my god. Ej, kop din and. Okay. Her. Spring af mig. Ej, tak. Vi ses. Ej, tak. Jeg glæder mig godt nok til at blive en flue. Wow. Hey, hvem er du? Mit navn er Bak. Jeg falder ned.
Hey, er du okay? Jamen, altså... jeg kan ikke trække vejret. Tak for hjælpen, søde fisk. Det var så lidt. Skal vi ikke være venner, søde fisk? Jo, det kan vi godt. Jubi! Titel, den nat, jeg forelsker mig i dig. Jeg er bange for den fugl. Nu slap jeg for den, og min liv er reddet. Kom nu, kan komme med den her træstamme. Kom nu, godt, kom nu. Okay. Kom nu. Flagmusen. Kom nu. Ja, godt, kom nu. Der er en pige. Så fik vi en baby. Hvor er I henne? Nå, der var I. Kom nu. Der var engang en vorfugl, og den skulle have et skjold. Hey, det ville være super sejt at have et skjold. Skrald? Dejligt skrald. Kommer her. Nå. Lavet af Jonas M., Jonas N., Nora T., Asbjørn, Halle i skole 4B og Grønsommen. Hej, vil du gerne hjælpe mig med at finde min æg? Ja. Har du lidt her? Nej. Har du lidt her? Nej. Min æg. Tak for det. Hej. Hej. Skal vi være venner? OK. Skal vi svømme op til overfladen? OK. Sådan. Hej, hvad skal du lave i weekenden? Shit, hjælp mig! OK, chill, bro. Hvad fuck laver du? Nu dør jeg. Hej, du er flot. Tak, skal vi være kærester? Okay. Yay! Tak, frø! Der var engang en vorfluglavprinsesse. Hun var meget ensom. Så en dag mødte hun en vorfluglavdreng. Halløjsa. Hej. Hvad er der galt? Det er bare, jeg har ikke rigtig nogen venner. Jeg vil gerne være din ven. Okay, vil du virkelig det? Ja, selvfølgelig. Og så flyver de hvert til sit. Så flyver de hvert til sit. Næste dag mødes de igen. Og næste dag mødtes de igen. Hej igen. Hej. Det regner det meget i dag. Ja. Så hvad nu? Det ved jeg ikke. Hun tænker. Jeg tror, jeg er forelsket. Jeg kan faktisk godt lide dig. Kan faktisk også lide dig. Vil du være min kæreste? Ja, selvfølgelig. Farvel. Og så flyver de videre. Og næste dag skulle de holde bryllup. Hej. Hej. Vil du gifte dig med mig? Ja, selvfølgelig. Jeg elsker dig.
elsker også dig. Og så fløj de videre. Så fandt de et træ, hvor de kunne parre sig. Og næste dag flyver de til det samme sted hen. Så falder æggene. Og så falder æggene ud. Og hun faldt om, redder æggene. Vårflue Lavprinsen reddede æggene og puttede dem i en hule. Så Er du okay? Hallo? kabam, bam, bam. Hvad er der sket? Jeg troede, jeg var ved at miste dig. Hvad? Men jeg er glad for, at du er her igen. Hvornår kan vi komme ud? Og de levede lykkeligt til deres dages ende og slut. Der var engang en lille vårfluelarve, som boede ved kanten af en sø. Og så var der en anden vårfluelarve, som havde mistet sit halstørklæde.
Den nye skole. Jeg var ensom. Jeg har ikke nogen venner. Hvorfor har jeg ikke nogen venner? Jeg er grim, Hej, min dreng. Ha' en god fremtid. Tak, mor. Er det okay? Skal jeg hjælpe dig op? Ja. Skal vi være venner for evigt og altid? Ja. Jeg er i Trine, så der er pigevårfuglagen. En dejlig dag til at fiske. Hvad du laver. Flæk den dine. Og flæk båden, så du synker. Fuck dig, Ninja Orm. Tak. Velbekomme. Den grønne konge. Der var engang for længe siden en mand, som var ensom. Han fandt en dame, og ja. Han er rød. Han er sød. Og så havde de et slot. Jeg dør. Far. Og den gamle far dør nu. Og nu kroner jeg dig. Og jeg ser ikke en baby længere.